Godmorgen. Sørme så. På tur igen. Klar til et nyt mikroeventyr. Det blev torsdag den 1. april. Klokken er lige lidt over 7. Og vi kørte i går fra Lyngby. Fik afleveret min datter, så hun kan komme på andre eventyr. Men mig og min kæreste, vi holder nu her i Ertbøl. Og vi skal cykle Limfjorden rundt, eller dele af den, fordi vi har skåret den lidt ned fra den 650 km rute til en 450 km rute cirka. Så vi holder her i Ertbøl, og så går vi nordpå i modvind i dag, til Nibe, til Aalborg, og så skal vi rundt om, og så tilbage til Agersund igen, til Thisted, ud til Thyborøn, og Harboøre, og Lemvig, og Struer, og så op i Halvøen der. Ikke helt ned til Skive, vi tager den over ved Hvalpsund, og her tilbage til Ertbøl, fordi så hænger det sammen med kilometer, for vi har 4,5 dage, vi skal være færdige mandag inden middag, så vi kan nå hjem igen til alt det, vi skal. Og vejrudsigten, den kører lidt op og ned. Den siger til mere og mere vind her i dag og i morgen, men det skal nok gå. Og ellers så godt vejr, men køligt. Og uanset hvad, så bliver det fedt. Så nu skal bilen lige pakkes tilbage, så skal cyklerne samles. Vi skal have pakket sammen, og det er altid sådan lidt lige første dag her. Og så skal vi ellers ud og trampe i pedalerne og se, hvad det her mikroeventyr det byder på. Så lad os komme med, og I skal med igen. Så blev klokken lige lidt over 9. Tina er lige ved at gøre det sidste klar. Men det er den gård her bagved, hvor vi har boet. Der er primitiv overnatningsplads, 30 kroner per person, og det går nok fornemt. Der er telt nede bagved, man kan komme i kajak, man kan komme cyklerne. Der er også lidt bedre forhold indenfor, det ved jeg ikke, hvad det koster. Men en rigtig flink ældre bundemand, som har den, eller hvad han er. Men det kan i hvert fald anbefales, hvis man er på de her kanter. Og nu har vi pakket, og det der er den her gang, hvis I har tænkt, det er, at vi kører ikke på vores breakpacking setup, vi kører på vores tur setup. Og det er simpelthen, når vi har begge setup, og nu kan vi køre absolut mest på vej, så har vi taget et andet setup. Også fordi nu har jeg i lidt over, nej, snart 2 år kørt bikepacking. Så jeg glæder mig til lidt at lege med tour setup og så mærke forskellene. Fordi det er helt sikkert nemmere at pakke de store tasker, uden det er besværligt på bikepacking. Men nu er den mere netløb, og der er nogle andre ting det, med mit kamera, der sidder på nogle bestemte måder. Så det er meget sjovt at veksle, når man nu har det. Det grej skal bruges. Så nu er jeg afsted, når Tine kommer rundt her bagfra. Så har vi lige haft middagshvil. Vi har kørt i 3 timer og 20 minutter, men vi er ikke nået mere end 41 km, fordi vi har rigtig meget modvind. Og man kan godt sige, at det er dårlig planlægning. Det er det måske.
Jeg havde planlagt, at vi skulle starte dernede ved Ertebølle, fordi så havde vi lidt modvind den første dag, lidt sidevind anden dag, rygvind de sidste par dage. Og så kunne vi nemlig skære af nede i den sidste del, hvis det er, at vi ikke kan nå det. Så det var rigtig fint. Vi har bare fået dobbelt så meget vind som planlagt, så jeg må indrømme, at jeg har lidt let. Men nu har vi kommet lidt ind, hvor vi kommer fra lidt modvind, så får vi lidt sidevind, så er det lidt sjovere igen. Og nu har vi fået noget god mad i maven, så nu kan vi køre videre i højt humør. Klokken 15.30. Vi har kørt 78 km og er kommet til Aalborg. Eller lige kanten af Aalborg. Så nu skal vi ind til Aalborg og op i Nørresundby. Og så skal vi ikke så langt igen, inden vi skal have lejr. Ude fra planen i hvert fald. Vi skal også lige finde lidt mad til i morgen. Men det er gået rigtig godt eftermiddag. Jeg blev ved at frisk igen. Vinden har lagt sig og drejet en lille smule, så vi har haft en masse strækninger, hvor vi ikke har haft så meget vind. Og så vind igen, så er det lidt sjovere. Og det vejret er jo bare fantastisk, som I kan se. Og det gør også en masse folk ud og nyde det her gode påskevejr. Og det vil vi også gøre lidt videre endnu. Så er vi fremme ved et shelter her, lige lidt før Vadum. Og hvis der er nogen, der ikke siger Vadum, så er det lige nord for Aalborg. Vi er nået 94,7 på 8 timer og 8 minutter. Inklusiv handle og alt muligt andet. Og nu går jeg her og nyder resten. Og Tine, hun fejrer shelter. Fordi vi skal sove i shelter. Fordi her er der to shelter. Det hedder Brorsted. Det ligger lige ved Vadum Kirke, hvis man skal slå det op. Der ligger to fine shelter. Der ligger et multitoilet, og der ligger sådan en bålhytte her. Så det er rigtig fint. Det var en rigtig fin slutning på dagen. Vinden gjorde, at vi fik lidt mere mod tilbage, især mig. Og så har jeg kunnet ligge læg af min kæreste det meste af dagen og hygge mig. Og nu skal vi hygge os her i aften, og så de næste to dage, det er nordvind, så vi får lidt sidevind i morgen, og så får vi side- og rygvind næste dag, og så får vi rygvind det sidste par dage. Og så har planlægningen alligevel været rigtig. Men nu må jeg hellere komme i gang med at hjælpe. Er du færdig med at fejre? Står jeg her med Vadum Kirke i baggrunden. Der har jeg været nogle gange før hen i min tjeneste. Lige herinde ved siden af, der er også et toilet, så vi lige kørte herop i toilet. Fordi nede ved shelterpladsen var der nogen, der ikke kunne finde ud af at bruge et toilet. Men nu er vi klar til vores anden sådan rigtig dag. Og vi håber at køre her på nordsiden af Limfjorden, og så håber vi at komme ned på Thisted. Måske lige forbi Thisted. Så er det også de der 95, godt 100 kilometer. Og det ser ud til at være mindre vind i dag. Solen den kommer og går, der er lidt flere skyer, men som I kan se på mit hoved, nu kommer solen igen. Og det, der er imponerende, selvom jeg har været her rigtig længe, det er, at lige herinde, der ligger 24 døde engelske piloter derhenaf fra tre bombetogter. Den ene, det kostede 14 mand livet, det er to besætninger. Og de er døde fra 40 til 1944. De to første raid er i 40. Og grunden til, at der er raid, det er, at Vadum flyvestation herinde, man kender som Aalborg Lufthavn, det er jo op ved Vadum, at det er jægerkorpset ligger, hvor jeg har gjort tjeneste.
Og hele den flyplads, den er jo bygget af tyskerne, ligesom næsten alle vores andre lufthavne. Og så her rundt i terrænet her ved Vadum, der er jo helt fladt. Men hvis man kommer herop og kører og ser nogle høje rundt omkring, så er det næsten sikkert, det er de gamle antiluftstillinger med bunkers og det hele. Dem kørte vi også forbi nogle af. Så jeg er rigtig på hjemmebane, da jeg har boet i Vadum, og jeg har boet herude i Voskov, og jeg har boet i Aalborg. Så det er jo lidt sjovt at vise Tine. Men nu vil vi videre på vores eventyr. Så blev klokken 19.30, og I kan næsten fornemme, at jeg sidder i et shelter. Det blev en lang dag, især for mig igen. Det blæste ekstra meget op, så vi har haft virkelig meget modvind. Altså, vejrudsigten ændrer sig hele tiden til gengæld. Altså, nu siger den til storm, når vi skal den anden vej, men det er da heldigvis rygvind om nogle dage. Men det, der skete i dag, det var, at vi sled for kilometerne, i hvert fald op til 80. Og så skulle vi lige ind til Thisted her. Så det blev til 106 km i alt, med lidt fisen rundt ned i byen og hente vand og hente lidt mad og så videre. Og det tog 9 timer i alt, og det er med handle og pause og sådan noget der, for jeg elsker at lokke tid, uanset hvad. Men vi ligger i Thisted centrum, stort set. Vi ligger ved de grønne pigespejder på sådan en lille fin shelterplads, man kan ringe og få lov til at låne. Man skal dog lige huske at hente vand. Der fik jeg lige en ekstra cykeltur ned. Der er ikke vand her, der er ikke toilet. Det er der nede på torvet. Og nu sidder vi her, og jeg har fået første gang mad. En pizza, der er lavet herinde, kan I se. Tine sidder der med sin te. Og Tine, hun har valgt at trække hele dagen. Det synes jeg også var på sin plads. Så hun har fået lov til at knokle derude.
Og lige om lidt, så ved jeg, hun er på surprise. Hun er inde og handle, så der skal vi også have noget lækkert. Men nu vil jeg pleje mine ømme stænger. Det er utroligt så ømt, det bliver, når man ikke cykeltræner. Men jeg synes nu stadigvæk, det er godt, vi kan gå ud og så cykle de her mange kilometer. Så den anden træning, jeg laver, den bliver der også frugt. Men nu skal der hygges og lades op. Og først og fremmest skal der tyldes, jeg ved ikke, hvor meget til. Og så går den videre igen i morgen. Godmorgen. Det er med sol i øjnene. Klokken 8. Vi er næsten færdigpakket, og solen den bager ind på os. Og vi kan ikke fornemme en vind. Den siger kun til 2-4 sekunder med i dagen. Så nu må vi se. Men mig er det sgu også være rygvind. Kroppen har det godt, når den er stået op. Og her kan vi rigtig høre rovkolonien herovre i baggrunden. Men der har faktisk været utrolig dejligt stille herinde. Og det her forhæng, som spejderne har lavet rigtig, rigtig fint, det er jo også virkelig dejligt her, når man sover inde i en by, selvom der ikke har været så meget larm. Så nu er vi ude på endnu en dags eventyr. Så er vi godt på vej, og prøv at bemærke, der er ingen vind. Vi kan køre og snakke, og solen fremme, det er stadigvæk rimelig køligt. Men det er godt nok dejligt i dag. Også i dag. Men det, der er sjovt her ved Thisted, det er nu, at bakkerne er kommet, kan I næsten høre på mig. Det er som, når man kører ud af Thisted by, så er bakkerne der. Og det er virkelig flot og kuperet og varieret. Så det vil vi nyde i dag. Så er klokken blevet lidt over 2. Vi er på vej til Akker. Vi kørte 50 km, men vi har lige været på besøg ved nogle bekendte. Vi har fået en kop te og snakket lidt. Og det er stadigvæk det skønneste vejr. Og der er stort set ingen vind. Så det er altså bare lykken at være cykelpar igen. Så det vil vi nyde til Akker nu. Så skal vi jo ned og have færgen over til Thyborøn og videre sydpå. Thank you.
Så kom vi frem. Vi var fremme 6:45. Nu er klokken lidt over 7. Vi har fået selv op. Vi kørte lidt uden for ruten ned til noget, der hedder Vandborg. Der er sådan et fællesområde. Der er to shelter derinde bagved. Der er ligesom en tidligere spejderhytte, hvor der er toilet og vand, og der er en fodboldbane her. Shelterne er optaget af nogle kvinder på tur, og det er jo klart her i påsken. Vi nåede i dag næsten 103 km på 7 timer og 40 minutter. Men jeg er snydt i dag. Jeg har stoppet min GPS, da vi var på besøg og over færgen. Men vi har da været afsted i de her 10 timer i alt. Så nu skal vi bare op, og så skal vi ind og nyde noget mad og gøre klar i morgen. Og Eriks ben og det hele har bare været fjong i dag. Det gør et eller andet, der ikke er modvind, og der er godt vejr. Så det er bare dejligt. Jeg må hellere få pakket ud også. Nu suser vi derudad, fordi vi har lige fået rygvind. Vi er noget overskyet i dag. Vi har nok en lidt lang dag foran os, fordi vi skal både på besøg, men vejrudsigten har ændret sig igen. Det er åbenbart temaet på den her tur. Ja, nu siger den op til 12-13 sekundmeter senere i dag. Måske helt op til 19. Så vi har lavet ruten lidt om, så vi får primært rygvind og ser at komme over af. Nu må vi se, om vi kommer helt over til bilen i dag, og så sover der, sådan at i morgen vi kan køre hjem her der, for der skulle det blæse endnu mere. Der skulle det blæse 13 sekunder mere. Og jeg skal altså bare være hjemme mandag aften, så der er lige lidt logistik der. Men hvad gør det? Det er stadigvæk fint. Og rygvind, det skal i hvert fald ikke kæmpe sig af. Men der er lidt mere overskyet. Men vi ser, hvad dagen bringer. Så nu suser vi afsted. Så er vi kommet til Valbysund. Vi har kortet ruten i dag. Vi har kørt snart 100 km. Men på grund af vejrudsigten, og nu blæser den 13-15 sekundmeter, og vi har heldigvis rygvind for det meste, men det vi har besluttet nu, det er, at vi tager de sidste 25 op til Ertbøl, hvor vi holder, fordi vinden skulle blive endnu værre i nat. Der skulle begynde at komme regn, måske slud, og her var nogle rimelig kraftige vindstød. Nu tager vi altså lidt modvind og noget sidevind derudad, og så ser vi, om vi ikke kan komme op, og så egentlig bare afslutte turen og sige, det er bedre at gøre det nu, end skal knokle i morgen. Men vi prøver.
Så nu har vi taget noget mere tøj på. Nogen har taget mere tøj på end andre, og så tager vi afsted. Taget alt tøj på, så hun kan holde varme. Men vi vil lige tage de sidste kilometer. Det går godt. Det var det. Så kom vi til Ertbøl. Endda noget før vi regnede med. 18.54. 118,6 kilometer. Og det gik overraskende godt. Som I kunne se, så blæste det helt vildt, og når det skulle blive værre, så i stedet for at kæmpe med det i morgen, og så ikke risikere at komme med færgen over, jeg skal være hjemme i morgen aften. Så nu gør vi det, vi pakker sammen, og så har vi valgt at køre i nat, fordi så er jeg fri for rigtig meget trafik. Så det var rigtig dejligt. Dejlig varm tur. For mig. Tine døjes selvfølgelig med kulden, så hatten af for, hun gider med mig på turen, når hun er ved at fryse ihjel ude i teltet. Og når vi cykler, så kan hun arbejde, og så kan hun få varmen igen. Så det er jo dejligt. Lige på den anden blæser. Så tak for den her gang, og vi ses på den anden mikroeventyr.